Ja, det her er skulpturen Fuld gammel kone, som jeg gerne vil analysere. På billedet der ser vi en person, en gammel kvinde, og hun sidder muligvis på gaden, og hun holder en vintønde eller vinkrukke. Hendes kropsstilling den er mere eller mindre lidt kompliceret, og det kunne skyldes, at skulptørerne de er blevet dygtigere og dygtigere til at afbillede forholdet mellem bevægelse og krop, og evnen til at gøre skulpturerne lidt mere komplicerede, de er forbedret i den periode, hun er fra. Håret og øjnene, de er meget realistiske. Konens klædedragt, den er i meget dybe folder. Hendes ansigtsudtryk, det er meget følelsesladet og dramatisk, og hvilket er et markant træk i den her tid. Og det var i den her tid, man begyndte at vise almindelige mennesker og deres ikke altid så lykkelige forhold. Vi kan datere skulpturen til at være fra hellenistisk tid, da den har nogle af de typiske træk, man ser i den periode, såsom det dramatiske udtryk, som meget følelsesladet, og dybe folder i klæderne, og så ikke mindst fordi, at det er et almindeligt menneske, det her, som er i mindre lykkelige forhold, og det kunne være hvem som helst, hvor det er, at man før i tiden meget har gået op i, at man lavede skulpturer af helte eller guder. Og skulpturen den er det hele taget meget realistisk, og den er langt fra idealiseret, hvilket også er et kendetegn for hellenismen. Ja, tema, budskab og tolkning, nogle af temaerne her, det ser vi jo, det er ulykke, det er det almindelige menneske, og det var jo i hellenismen, man også begyndte, man kan sige, at de begyndte at lave kunst for kunstens skyld, hvor man før i tiden, som jeg sagde før, havde meget mere fokus på guder og helte, men det her, det var mere kunst for kunstens skyld, hvor man altså begyndte at afbillede noget mere realistisk, og sådan have fokus på nogle andre ting. Ja, den hellenistiske tid, det er betegnelsen for perioden fra Alexander den Stores død til kejser Augustus' sejr over Egyptens dronning Kleopatra. Og efter Alexander den Stores tidlige død under felttog, hvor han nåede til Indien og Afghanistan, der blev hans rige derefter delt mellem hans generaler, som senere blev opkaldt efter dem, såsom Makedonien. Og områderne de blev i kraft af Alexander den Stores erobring og generalernes senere fortsatte herredømme helleniseret, det vil sige at de blev gjort græske. Magthavernes sprog det var græsk, og således så blev de undertvungne områder stærkt påvirket af den græske kultur, og der kommer periodens navn også hellenismen, som kommer af Hella, som er græsk. Hvis man antager, at kvinden kommer fra en af de erobrede lande, og derfor er blevet underlagt det hellenistiske styre, så kunne det være, at hun havde mistet sin familie under erobringen, eller noget andet, som kunne hænge sammen med hendes tristhed. Og på den måde der passer det dramatiske og det udtryksfulde ret godt i skulpturen og med tiden. Ja, som perspektivskulptur der har jeg valgt Hades og Persefone, som er fra 1621 til 1622 og er af Bernini. Den er fra barokken, som også var inspireret af hellenismen, og den udtrykker barokkens glæde for dynamik, som er inspireret fra hellenistisk tid. Og derudover så spiller skulpturen på kontrasten mellem den bløde og den delikate pige, og så den store og den muskuløse mand, hvilket understreger dramatikken. Og som perspektivering, der kan vi igen se de dybe folder i klæderne, og vi kan se stærke ansigtsudtryk, og så er det meget dramatisk og dynamisk, og
Det er igen en kompliceret stilling, de står i, som igen hænger sammen med, at skulptørerne de simpelthen er blevet dygtigere til forholdet mellem krop og bevægelse.